Vi bliver flere og flere mennesker på jorden. Vi har lige rundet 8 milliarder mennesker, som betyder flere mennesker, der skal have mad og vand, flere til at udnytte klodens ressourcer, flere mennesker i byerne og flere, der udleder CO2 og skader miljøet. Men det er måske slet ikke det, som vi skal frygte. Måske nærmere det omvendte. For kvinder får færre og færre børn, nogle selvvalgt og andre, fordi de ikke kan. Fertilitetsraterne går nedad, og det gør de i hele verden. For nylig kom det frem, at hver 6. person i verden har svært ved at få børn, ifølge WHO. Så på et tidspunkt vil det her tal måske ikke længere gå opad, men nedad. Der vil altså simpelthen dø flere mennesker, end der bliver født, og det kan have store konsekvenser. Så derfor er spørgsmålet, kommer vi til at blive for få mennesker på jorden? Gennem hele menneskehedens historie er befolkningen stort set kun vokset og vokset og vokset. Mange har flere gange været bange for, at vi blev for mange mennesker. Som her i 1798, hvor den engelske præst Thomas Malthus var bekymret for krig og hungersnød, fordi vi var på nippet til at runde 1 milliard mennesker. 130 år senere rundede vi 2 milliarder, og sådan har det egentlig bare fortsat med højere og højere hastighed. Men selvom antallet af mennesker på jorden nærmest kun er gået én vej, altså opad, så har der faktisk længe været tegn på, at det ville begynde at gå den anden vej. Frem mod 1960'erne fik kvinder på verdensplan i gennemsnit 5 børn. Det er det, man kalder fertilitetsraten, som er antallet af levende fødte børn per kvinde. Og det tal er vigtigt. For skal man opretholde befolkningstallet, så skal hver kvinde føde 2,1 børn. 2 børn til at erstatte forældrene, og så 0,1, fordi nogle børn ikke når den fødedygtige alder. Og hvor simpelt det end lyder. Hvis kvinder i gennemsnit får under 2,1 børn, ja, så bliver vi færre mennesker. Og hvis de får over 2,1, altså en fertilitetsrate på over 2,1, så bliver vi flere. Det er fertilitetsraten på 5, der har fået antallet af mennesker til at stige så hurtigt. Men fra starten af 60'erne og frem begyndte den at falde. Men selvom fertilitetsraten har været nedadgående i over 50 år, så er befolkningen stadig vokset. Og det er fordi, vi i gennemsnit bliver ældre, og fordi at vi globalt set stadig erstatter os selv. Fordi verdens fertilitetsrate indtil nu har været over 2,1. I 2021 var den på 2,3, men det tal kommer til at ændre sig snart. I 2,1 når vi nok inden for meget få år. Og det er ret historisk. For bare 10 år siden troede vi, at det ville gå rigtig lang tid. Og nogen tvivlede på, at vi nogensinde ville komme ned på de 2,1. Næsten hver gang vi laver en fremskrivning, så bliver den dato rykket tættere på. Det her er Flemming Conradsen. Han er professor i global sundhed på Københavns Universitet, og han følger befolkningens udvikling tæt. Hvis du spurgte, tror jeg, den almindelige danske befolkning, så vil der være få, der vil være informeret omkring, at faktisk falder fertiliteten. Alle steder. Grunden til, at fertiliteten falder, er der mange bud på. Levestandarden er blevet bedre, prævention er blevet meget mere udbredt, vi får børn senere, og så er mænds sædkvalitet blevet forringet med 50% på bare 40 år. I 2022 blev der i gennemsnit i Europa født 1,5 barn per kvinde. I Afrika finder man nogle af de højeste fertilitetsrater i verden, som i Chad med 6,2 og Angola med 5,3. Men også her falder de. Og den laveste fertilitetsrate finder man blandt andet i Sydkorea på 0,8, hvilket er historisk lavt. Nogle steder falder den fra et meget højt niveau. Det er dele af Vestafrika, dele af det sydlige Afrika, dele af Mellemøsten, men det falder alle steder. Og mange steder falder det historisk hurtigt. Det er det, der får nogen til at sige, hvad sker der lige her? Det går vildt hurtigt. Og fertiliteten falder også i Danmark. De seneste 30 år har fertilitetsraten i gennemsnit ligget på 1,7, men i 2022 faldt den til 1,5, og det er altså den laveste i 35 år. Og hvis vi lige kigger på grafen fra før, lige nu er vi her, 8,04 milliarder mennesker, og ser vi frem i tiden, så vil den også stige. Men så når vi også toppen på et tidspunkt. Forskere fra The University of Washington har fundet frem til, at vi når toppen i 2064. Der vil vi cirka være 9,7 milliarder mennesker. Og hvis FN's verdensmål for bedre leveforhold i hele verden bliver nået, mener de, at vi allerede vil toppe i 2050. Og hvis det sker, vil vi i år 2100 være lidt over 6 milliarder mennesker på jorden, altså 2 milliarder færre, end vi er i dag. Andre forskere mener, at vi når toppen i 2080 eller først ved århundredeskiftet. Og nu tænker du måske, det bliver da dejligt. Det er en god nyhed for klimaet, at vi bliver færre til at udlede CO2. Vi skal ikke stå lige så meget i kø. Der bliver flere ledige lejligheder og mindre proppede natklubber. Men der er faktisk mange knap så positive konsekvenser, hvis vi bliver færre mennesker. Der vil ikke være lige så mange til at investere i idéer og firmaer. Virksomheder har i lang tid skabt deres produktion i forhold til, at der bliver flere mennesker. Men de kommer til at skulle omtænke sig, hvis der i fremtiden kommer til at være færre mennesker til at købe deres varer.
Et andet centralt problem er, at vi kan komme til at mangle arbejdskraft. Over de kommende årtier, så vil vores behov for dygtige udenlandske studerende, vores udlænding, der kommer og arbejder på vores virksomheder i vores sundhedssystem, det behov vil kun øges. Vi vil se en masse af vores produktion, der overgår til kunstig intelligens, automatisering, robotter. Vi vil se, at noget af vores produktion flytter til andre lande. Vi vil se, at teknologier kommer til at fylde meget mere i rigtig mange jobs. Og fordi der bliver født færre børn, så er der også færre til at betale for at pleje den ældre generation. Det problem ser vi også i Danmark, hvor vi alle har hørt politikere tale om det demografiske træk. I år 1900 var den gennemsnitlige levealder 50 år. 50 år senere var den på 69 år, og sidste år lå den på 81,5. Det betyder, at vores befolkningspyramide går fra at se sådan her ud til sådan her. Hvem skal passe på de ældre? Det begynder også at blive et issue, der presses rigtig meget på. Og det gør jo, at vi er nødt til at tænke på, hvornår kan vi gå på pension? Fordi hvis alle går på pension med den nuværende pensionsalder, så bliver der måske ikke nok til at producere og servicere eller for den sags skyld passe på den ældre del af befolkningen. Så skal vi så begynde at ansætte folk længere væk fra? Eller skal vi være rigtig glade for, at der er mange unge i Afrika, der gerne vil komme her til at bygge bolig og dyrke vores jord og passe vores ældre osv.? Eller skal vi måske lægge vores fabrikker et andet sted hen, hvor der er flere mennesker, og så importere varerne direkte fra dele af Afrika for eksempel. Men det er noget, vi skal tænke på i rigtig god tid, fordi ting tager rigtig lang tid at ændre. Og kigger man på de lande, der længe har haft en lav fertilitet, så ser man, at de oplever udfordringer med et stigende antal ældre. Særligt Japan har ikke været særlig åben for immigration ind i deres land. Det har også haft den konsekvens, at rigtig mange boliger i landområderne er tomme, så samfundet begynder simpelthen at mangle de unge mennesker, der hellere vil bo i byerne. De er nødt til at bruge teknologier i plejesektoren, i sundhedssektoren, på mange måder at tilpasse deres samfund efter mange ældre. Hvis man vælger sådan et scenarie, så er det nok for eksempel en plejesektor. Mange danskere måske vil synes var lidt upersonlig. Den er meget mekanisk drevet og er utrolig dyr. I dag bor 70% af jordens befolkning i et land under the population tipping point. Altså i et land, hvor fødselsraten er under 2,1 og dermed ikke kan opretholde befolkningsantallet over tid. Nogle forskere mener, at mange lande i Syd- og Østeuropa allerede er nået til toppen af befolkningstallet. Og Spanien er en af de lande, hvor man taler om, at der vil blive et fald i total befolkning på omkring 40% inden for de næste 30-40 år. Det er ret dramatisk set i lyset af, at den, der så er tilbage, jo nok er den ældste del af befolkningen. Så hvordan sådan et samfund skal hænge sammen, er jo lidt svært at se. Hvordan kan vi nå at indrette vores samfund efter sådan en transition, sådan en hurtig omstilling? Og rigtig mange taler om, at nu må vi stimulere til at få flere børn. Folk skal få flere børn. Men erfaringerne viser, at det er langt vanskeligere og få folk til at få børn i det modsatte.